Optager. I vores forsøg, der har vi en spektrallampe, hvor vi sætter noget strøm igennem i vores gas, som er ukendt. Og ved skal vi så finde den gas, det forsøg går ud på. Vi skal bruge vores spektrofotometer, hvor vi først skal nulstille, hvilket vi gør ved at sætte 0 ud fra 0 her, hvor vi kan dreje på det her. Og så kigger vi igennem spektrofotometer, og så skal vi finde en hvid linje, som er cirka i midten. Og så kører vi den så til siden, indtil vi finder vores første farve ude i venstre side, og så måler vi vinklen på den, og skriver den og noterer den, og så gør vi samme igen, hvor vi kører over den modsatte side, og finder den samme farve, og så noterer vi også vinklen på den. Og det gør vi for alle de farver, vi så kan se. Og det bliver så sådan nogle streger, man kommer til at kunne se, hvor meget kører ind af. Og ud fra det, der kan vi så regne bølgelængden på alle de farver, på grund af vinklerne, og så kan vi finde ud af, hvad for en gas der er inde i spektrallampen.